Okay, her vil jeg prøve at demonstrere både, hvordan vi tegner nogle strålegange, og hvordan det bliver til et indbildt billede. Så det, der er lidt af essentielt her, og det er derfor, jeg har brugt sådan ternet papir, og det synes jeg, man kan bruge, man kan fint tegne i OneNote, fordi det hurtigt bliver meget rodet. Det, der er lidt essentielt, det er, at vi har nogle genstande, som befinder sig nogle bestemte steder, for afstanden her er jo meget vigtig, fordi hvis indfaldsvinkel skal være lige med indfaldsvinkel skal være lige med spejlingsvinkel, så må afstanden fra, hvis der er, vi tegner fra en streg, fra toppen af øjet og ned til den her, så ser toppen af øjet, ser den toppen af genstanden, så må vi se, hvor langt er der fra toppen af øjet. Den er her, så der er altså 2 tern, 4 tern, 6 tern. Så hvis indfaldsvinkel er lige med spejlingsvinkel, så skal vi altså, så rammer spejlet, så regner den strålegang, der kommer fra genstanden ind i spejlet og op ad toppen af vores øje. Den rammer altså her i 3, så den prøver vi at tegne. Det gør vi sådan her. Og så skal vi 1, 2, 3 op der. Det var den ene del. Og så går den fra spejlet videre ind i vores øje. Og hvis man gør det med tern, så pointen også lidt, at så kan man ramme de punkter der. Så nu har jeg tegnet, hvordan genstandens top ser ud for toppen af vores øje. Nu vil jeg tegne, hvordan genstandens top ser ud for bunden af vores øje. Og så er afstanden jo kun 2-4 terner, det vil sige, at den skal kun 2 terner op her. 2 tern. Og så igen ho. Og så en ny. Op til toppen af øjet. Yes. Godt. Så skal vi gøre det samme til bunden af øjet. Lad os bare blive ved med at være de røde. Og nu ser vi, at genstanden er jo 4 lang, og så er det op til toppen af øjet. Og nej, lad os tage toppen her, den her til bunden af øjet, så lad os lave den en anden farve for en sikkerheds skyld. Så nu er afstanden fra toppen her til bunden af øjet, den er altså... hvad var det, jeg lavede? Jeg har lavet noget fejl her. Det passer jo ikke, det der. Det var jo den skulle gå til bunden af øjet. Det var det, jeg sad og lavede. Nu vil jeg bedre forstå, det er det. Så sådan der. Og til bunden af øjet. Sådan der. Og øjet skal være lidt større, hvis det skal passe. Ja. Godt. Nu skal vi have bunden til henholdsvis top og bund af øjet. Bunden er genstanden, og den er 4 lang, og op til toppen, så er der så 2, 4, 6, 8, 10, det vil sige, at der vi skal 5 op. Og 5, det er så en højere end bunden her, eller toppen af genstanden, så 5 der, og 1 til derfra. Så toppen af øjet. Sådan der. Og så skal vi tegne bunden af øjet, og der er så 4 plus 2, 4, det vil sige 8, så halvdelen af det må være 4. Så vi skal så fra bunden af den her, og så 4 op. Sådan der, og så fra det punkt 4 over. Sådan der. Nu er jeg sådan set tegnet nogle strålegange, der viser, hvordan genstanden bliver spejlet. Og grunden til, at jeg har tegnet 2, det er fordi, at der er de her 2 linjer, de vil faktisk, hvis jeg fortsat dem ud, fordi øjet betragter ting som liggende i en ret linje, så hvis jeg fortsat dem ud, vil jeg lave en, jeg kan godt tænke mig en gul. Lad os lave en gul her. Jeg sagde gul. Ja tak. Så nu har vi noget gul her. Så tager vi en gul, og så fortsætter vi sådan set den røde og den gule meget langt ud. Vi skal bare lægge dem oveni. Sådan der. Og en til, for som vi ligger oven i den blå her. Sådan her. Og så tegner vi også for bunden af øjet. Langs de linjer, vi allerede har tegnet. Sådan her. Og sådan her. Og hvis man havde lagt dem helt perfekt, så skulle genstanden nu gerne være optrædet som de 2 hjørner herovre. Der hvor de 2, de spejles.
Du ser det ud som om, at jeg har lavet en fejl af en eller anden art, fordi at ja, det ser ud som om, at de der, de ligger lidt skævt. Den der. Jeg tror lige, jeg skal tegne. Fordi det ser ud som om, at genstanden her, den befinder sig længere, altså den her afstand fra spejlet, end den faktisk gør. Pointen er, at de her to, de skal gerne falde sammen, når de her, med de her strålegange. Det kan være lidt svært. Der skal man sgu være lidt mere præcis, end jeg lige har været her. Men hvis I forstår princippet, så kan I se, at genstanden gerne skulle befinde sig cirka den her afstand fra spejlet og er samme sted sådan set. Så hvis der vil sige den der linje, som jeg lige har lavet der, den tager lige papir. Så kan I godt se, og hvis I skal gøre det, og I gør det helt perfekt, og man kan jo gøre det ved at zoome lidt mere ind, end jeg har gjort her, så skulle genstanden have været herhen. Og det skyldes simpelthen, at da jeg ikke har været præcis nok i vinklerne her, at da jeg måske ikke har tegnet de her ting helt præcist. Og der kan man sgu zoome lidt, hvis det skal være. Og det der med tern, hvis der er, man gerne vil have nogle lidt bedre tern, kan man gøre det her under vis styrlinjer. Og der kan man så vælge nogle styrlinjer. Og der kan man så vælge farve, det skal være. Jeg tror ikke, man kan lave den mere detaljeret, end jeg har lavet der. Men man kan jo lave tegningen større. Når tegningen større, så bliver det bedre. Og så kan man, når man så har lavet sin tegning og skal præsentere den, ja, så kan man bruge klippeværktøj. Det har jeg alle sammen. Og hvis ikke, så kan I finde det ved at skrive klippeværktøj her. Og så kan man tage et billede af det sådan her. Bum. Og så kan man jo sætte det ind i sin opgave. Ind i opgaven her. Bum. Og så kan man godt være, at man har lavet tegningen kæmpestor. Og alting er med kæmpestor, men så kan man bare zoome den ned, og så bliver det fint. Så kan det være i opgave. Så, det er at trække med strålegang. Det er sådan et konstruktionsarbejde, og det er meget sjovt. Det er meget hyggeligt. Godt. Pointen er netop det her med, at der er strålerne, de her strålegange, at de, hvis der er, man fortsætter dem som lige linjer, så får man fat i det, der hedder det indbindte billede. Altså, så kan man se der, hvor de to linjer skærer hinanden. Det er jo så der, hvor det er, man opfatter lyset som kommende fra. Det vil sige, at jeg opfatter lyset fra toppen af genstanden som kommende fra det her sted. Ind til toppen af øjet og ind til bunden af øjet. Og bunden af genstanden opfatter som værende her fra bunden af øjet, eller fra toppen af øjet til op og fra bunden af øjet. Så jeg opfatter det egentlig som, at genstanden befinder sig herude på den anden side af spejlet. Og det er det, vi kalder et indbildt billede. Og det er det tilsvarende, vi havde det der med blyanten i et glas vand, eller den der reagensglas, der stak ned i den der olieting. Yes.